Ja, så er tiden kommet. Vi har lavet en lille bet her, hvor min kære færing. Det går altid en enkelhed ud på. Den, der brækker sig først, hvis man brækker sig selvfølgelig, han skal æde verdens stærkeste chili. Og for at vi kan holde styr på, hvem der brækker sig først, så har jeg drukket rødsodaen. Jeg drukker grøn sodavand. Så det er planen, at så ser vi, hvad der sker lige som go with the flow. Nå, vi vil lige have lidt mere, og så går vi i krig. Er du klar? Er du klar? Ej. Jeg kan gå. Ja. Hej her. Ej, det er fandme godt nok så ulækkert noget, det der. Ej, det tæller først, når jeg har spist surstrømning. Ja. Det er ham, der brækker sig efter surstrømning. Ja. Fuck, det dumt der. Jeg nu er slugt ud. For satan, mand. Satan, det er jo nok hæftigt, mand. Så er fandme snart middagsmad. Ej! Hold nu fucking op! Ja, det var noget, du var ikke lidt... Nu så kører vi! Jeg skal fandme ikke på camping længere. Ej. Undskyld mor for din campingvogn. Nu kører vi! Okay. Okay, jeg går igen. Vi siger slut, vi havde begge to den tillid. Tak for det.